Hej og velkommen hen på Wicked Manches. Husk og like og følg mig, så I kan blive delt af Wicked Manches Crew. Ja, nu vil jeg give jer en lille heads up og en lille pust, hvad jeg kommer til at lave her i den kommende serie Power Rangers Dark Souls Hævn. Og jeg kan næsten ikke vente til at blive færdig, så jeg tænkte faktisk på jer. Der kommer en tour af tv-serien. I starten var det, at filmen skulle være en film med 15 minutters lang video. Tanken var faktisk, at det var bare for sjov. Det var ikke meningen, at der skulle komme en tour overhovedet. Men ideen var der, at jeg ville lave en tour, men jeg havde ikke nogen idéer. Og tiden var allerede der, hvor jeg tænkte, skal jeg lave en tour? Kommer der en tour? Har jeg nok folk til at lave en tour? Har jeg nogle idéer? Hvem kunne være en Power Rangers mere, eller fem Rangers mange for at lave en fed serie? Og så videre. Og så i fremtiden, så er det gået 3-4 år, så kom der så en, som gerne ville spille med som en Power Ranger. Og jeg tænkte, fordi jeg nævnte, at jeg gad godt at lave en tour til Yuba og de andre. Og så tænkte han, det gad jeg da godt, sagde han så. Og jeg tænker, ej, er du seriøst? Ja, jeg vil da prøve. Jeg synes, det er da fedt. Og så tænker jeg, Og så poppede lige så stille og roligt en idé, en historie, hvad historien skulle blive. Jeg kan desværre ikke spolere, hvad historien er lige nu, men jeg kan give jer lidt et heads up, sådan at I ved, at den hedder Dark Souls Hævn, så det vi ved, at Dark Souls vender tilbage. Men hvordan, det ved vi ikke. Udover at jeg glæder mig til, at Dark Souls vender tilbage, og han er meget mere stærkere end sidst. Og der kommer et rigtig fed sekvens, hvor han vender tilbage. Så der bliver en del forskellige ting, hvor Dark Souls, han hævner sig over for den grønne ranger. Og ja, det bliver spændende, og der er en, der skal genopleve ham igen. Men det kan jeg måske lige spolere lidt lige nu over, at det er et andet monster, der kommer fra et andet planet. Og det glæder jeg mig til, og han er ham til at frem til at vise jer i tv-serien, og der sker mange ting, at vi har trænet rigtig meget, mig og Yuba her i sommer 2024, og brugt rigtig meget tid på det, så meget vi kan. Der har været ferie der, hvor vi ikke havde tid til at være sammen, der har været sygemelding, og der har været hister her, og så har det gået lidt lang tid, før jeg kunne filme helt fuldt ud, fordi at jeg havde stadigvæk ikke helt fået historien op i hovedet, og stille og roligt, så fandt jeg ud af, at det kunne være en fodboldbane, vi kunne filme. Det kunne være Javnsbjerg, som det også, hvis I kan se her. Og vi har virkelig trænet og øvet, og så har der været tidspres. Og så har jeg så valgt, at I har set i traileren, eller teaser-trailer, at den kommer ud her til december. Og det må jeg så medlære i leven, det bliver der ikke noget af. Fordi jeg skal ikke stresse over, at jeg skal blive færdig på det tidspunkt. Men jeg kan næsten garantere, at jeg nok bliver færdig en gang i november, eller en gang i januar, hvor det stadigvæk er lidt koldt, fordi man kan se i filmen, at bladene er ved at falde. Og det skal stadigvæk foregå, at som om det er den samme dag, det skal foregå, hvor at, det skal ikke foregå lige pludselig, så er det vinter, så er det sommer, og lige pludselig bladene springer ud, ligesom jeg gjorde i den første serie, hvor man kan se, at der var der sommer, og så er der gået rigtig mange måneder, og så tænker jeg, nu ved jeg, hvad den næste halve scene skal være, og så er det vinter, midt i Halloween-tidspunkt også. Og det var lidt træls, og jeg synes virkelig, at jeg glæder mig til at repræsentere jer for alle dem, der har været med som filmcrew, eller seriecrew, og været med til at holde kameraer, kostymer, deltaget i hovedet af det her. Og jeg glæder mig virkelig til at håbe, den er rigtig, rigtig god, den her serie.
Der kan komme lidt hister her, for det er jo ikke en officiel tv-serie. Det er jo en fan-based serie, jeg har lavet, bare for sjov, stadigvæk for sjov, hvor at folk kan hygge sig med at se og håbe på, at den får nok views, og folk kan lide den, og den bliver spottet on, og jeg måske... Ja, der kommer en træer. Der kommer en træer, og det kan ikke spolere, men jeg ved, der kommer en træer, en afsnit træ. Og det er helt 100, fordi at, jeg har lavet en Ranger mere, der skal spille den sorte Ranger. Og det glæder mig også rigtig meget til, men historien til den er ikke kommet på endnu, fordi jeg fokuserer lige på den første serie nu her. Og jeg glæder mig virkelig til at fortælle og vise min version af multivers af Power Rangers i den danske version. Fordi vi ved, at Power Rangers kom fra en tv-serie på japansk, der hedder Super Sentai, og så har Amerika købt noget af scenerne, eller klippene fra serien, og så har de kaldt det for Power Rangers. Og det er udgivet helt tilbage til 1994, hvor jeg var en lille dreng og så det i fjernsynet, og så har jeg set det lige siden. Og så er det kommet på Netflix, og jeg har købt næsten alle bøgerne af Power Rangers Boom Studio, som også er baseret på multivers. Hvor det hedder, ja, for eksempel Drog Dragon, og Beyond the Grid, og Shadow Grid, og Power Rangers Universe. Jamen, jeg har en hel masse at fortælle, fordi at Power Rangers kan have mange multiverser. Hvad nu, hvis Power Rangers i den originale ikke landede ned på den kanadiske stat, men landede i Danmark i stedet for, og så hvad der er sket der, og så mange ting, og det tænker jeg, vil prøve at lave en dansk version af Power Rangers, og det er min version for at fortælle, at jeg kan måske også være en god instruktør i amatør instruktør, så jeg glæder mig virkelig til at vise den her film til jer, det gør jeg virkelig. Eller rettere sagt, en serie. Og måske når vi bliver rundet helt af med den her serie, så kan det være, at i slutningen af over det hele, at jeg laver en spillefilm på en time. Og det kræver jo så, at jeg får 5 Rangers i alt. Jeg mangler stadigvæk 3. Jeg mangler den røde, og jeg mangler gul, og jeg mangler lyserøde. Og en gul kan godt være en han, og det kan også være en pige. Men den lyserøde skal være en pige. Så jeg skal finde en kvindelig Ranger i fremtiden. Så, men jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Så jeg håber, I vil kunne lide den. Husk at slå et like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man Screw. Også for at støtte den her community, at jeg er fanbase film, serie, jeg er i gang med at lave. Så til vi ses igen. Hej hej.